Første gang jeg var på vandet som synshandicappet, smilte jeg fra start til slut og havde en fornemmelse i maven, at det var helt fantastisk det her. Det har stor betydning for mig at komme på vandet og mærke friheden, høre bølgernes brusen, få den tilfredshed, at man styrer det hele. Der er ingen fortovskanter, der kommer ingen biler drønende nogen steder fra. Jeg elsker det simpelthen. Mit navn er Kim Sønderbæk. Jeg er 60 år gammel. Jeg roer havkajak, er instruktør og er næsten blind. Min synshandicap hedder retinitis pigmentosa. På dansk kalder man det også kikkertsyn eller tunnelsyn. Og det svarer til, at man tager køkkenruller på og kigger igennem dem. Det er sådan cirka sådan, jeg ser. Det er en progredierende sygdom. Forestil dig, at der sidder en lille mand inde i mine øjne med en sort tus, og han tegner lige så stille mere og mere. Når man så efterfølgende har fået forklaring, hvad det vil sige at have kikkertsyn, så kan jeg jo godt se 5, 6, 7, 10 år tilbage, at der stoppede jeg på et tidspunkt med at spille badminton, fordi de andre gad ikke være makker med mig, fordi jeg ramte først bolden, når jeg fik den i panden. Og der troede jeg egentlig bare, at jeg var lidt klumset. Men det viser sig så, at det simpelthen var fordi, at det var... Jeg kunne ikke se, at det var der. Jeg føler jo ikke, at jeg kigger i en kikkert. Jeg føler bare, at jeg kan se hele rummet. Men alt det herude, det er bare helt væk. Og alt det her, jeg kan ikke se det. Jeg fik at vide for 5 år, 6 år siden, at inden jeg er 80, skulle jeg forvente at være helt blind. Og det går rimelig stærkt nedad. Det var en 180 graders vending af mit liv på alle måder. Du skal lære alting fra bunden af, for at kunne klare dig selv som helt blind. Fordi det er en sans, vi har, som betyder så sindssygt meget for en. Altså, jeg kan sagtens leve med det, jeg gør nu, fordi jeg kan næsten de ting, jeg gerne vil. Men at vide, at det forsvinder helt, det er hårdt. Det er forfærdeligt at vide. Min ene søn har ikke fået børn endnu. Og jeg tænker ofte over, at hvis nu jeg bliver blind, inden han får børn, så jeg aldrig får dem at se. Hold da kæft. Undskyld. Det at miste synen, det har så mange følger, og som jeg vil hellere miste hørelsen, end jeg vil miste mit syn. Altså, jeg vil sige, jeg har ikke haft lyst til at tage livet af mig selv, men det er tæt på. Altså, man føler virkelig, at man er sådan lige på kanten til. Kan du komme videre, eller hvad skal du gøre? I stedet for at have medlidenhed med sig selv, så gå ind og sige, hvad vil du gerne med dit liv, og gør det. Det er også derfor, kan godt sige, at i øjeblikket vidt mit liv til havkajak. Jeg begyndte at ro kajak for 6 år siden. Det at ro kajak, det giver mig et syn på livet, der siger, at jeg vil have mere. Jeg vil have meget mere. Jeg er slet ikke klar til at lukke øjnene. Jeg tør slet ikke tænke på, at jeg ikke har min kajak, fordi at det betyder så meget for mit liv. Det er min frihed, min fritid, min store interesse, min passion. Så det vil være rigtig, rigtig træls. Så det kommer ikke til at ske. Jeg skal få et fysisk handicap, som gør, at jeg ikke kan komme på vandet, for at det kunne ske. Jeg fandt jo ud af ved at komme på vandet og med en masse gode mennesker om sig, at det ikke er noget problem, selvom man har nedsat syn, eller ingen syn, eller er helt blind. Så kan man sagtens ro kajak alligevel. Det er ikke altid, jeg kan se langt væk, og jeg kan se de smukke træer, men jeg kan fornemme dem, og jeg kan høre vinden i træerne, og jeg kan høre vandet, og af til er man også heldig, at der kommer en sæl i nærheden, man kan få ind i mit lille kikkerthul. Det er jo helt fantastisk. Det giver nogle oplevelser, man ikke kan få andre steder.
Det at have et fællesskab i en kajakklub, hvor du får pulsen op, hvor du får gode sociale venskaber, det er jo livsgivende, livsbekræftende. Det er med til at gøre, at hver dag bliver en lille fest. Jeg har haft det sådan i mit arbejdsliv, der har jeg altid bestemt selv. Jeg har været en fri fugl. Jeg har styret, hvad vej bilen skulle køre hele tiden. Som synshandicappet kan du ikke længere køre bil og styre og bestemme. Men på vandet, der er jeg kaptajn. Der bestemmer jeg det hele. Den frihed, den mulighed for at være herre over det hele, det er jo fantastisk. Det giver mig en stor tilfredshed. Når jeg er afsted, specielt med de blinde, så skal jeg altid have en scene med. Og da min yngste søn, som er 27, han er altid med mig. Jeg har jo fået fornøjelsen af at være med ham på vandet på den her måde her. Der har selvfølgelig været nogle hårde perioder, især for ham. Han har haft sin bump på vejen. Men jeg har egentlig oplevet det som en forholdsvis positiv indstilling til det hele. Når jeg er ude at ro, så glemmer jeg faktisk fuldstændig, at jeg har et synshandicap og ikke ser ret godt. Fordi den frihed, jeg får på vandet, det gør, at jeg bare er 100% kajak-Kim, og har det så fedt. Og det værste, der kan ske derude, det er, at man lige skvatter i vandet, hvis der bølgerne er for store, eller man tager den forkert. Og så er det oppe i kajakken igen og videre. Og det er en fryd, og jeg elsker det. Jamen, jeg vil sige, der hvor jeg er nu, der tror jeg faktisk næsten, jeg har fået et bedre liv, end jeg havde. Men det har så også taget 5 år nu her til at acceptere, at mit liv er bare lavet totalt om. Jeg synes, det er vigtigt, at man skal kigge indad nogle gange i løbet af livet og tænke, er det noget, jeg hellere vil? Eller kan jeg gøre noget for andre, som gør mig endnu gladere for mit eget liv?